I aften stemmer vi om en ny styreform i Danmark. Det gør vi på trods af, at danskerne måske er trætte af det gamle og vil have et nyt demokrati. Dengang fungerede det således, at en forsamling på ca. 1000 mænd mødtes og træffede beslutninger for landet. Demokrati opstod 400 år før Kristus i den græske hovedstad Athen. Et samfund kan defineres på mange måder, men i dette tilfælde snakker vi om et samfund, der er placeret inden for et bestemt geografisk område, altså et land. Så demokrati betyder altså ikke, at alle skal styre. Der er nogle kriterier, der skal leves op til, som f.eks. alder, køn og formue. Dog findes kriteriet ikke, at man skal være mand i Danmark eller have en stor formue. Det bunder i vores lighed og frihed, vi har opbygget i dette land. For et land kan kalde sig et demokrati, bør det indeholde nogle rettigheder, som alle borgere, hvor i tale, tro og trykkefrihed indgår. Det er væsentligt, da man uden de friheder ikke vil kunne skabe den politiske debat, der er behov for et demokrati. Befolkningen i et demokrati skal desuden have nogle politiske rettigheder, såsom valgret og mulighed for at deltage i debatterne og være med til at påvirke samfundet og have indflydelse på disse beslutninger. Der er 2 dominerende opfattelser, hvordan man kan indrette et demokrati. Deltagelsesdemokrati og konkurrencedemokrati. Tilhængere af deltagelsesdemokrati mener, at demokratiet uddanner befolkningen til at blive bedre borgere. Befolkningen skal være med i så mange afgørelser som muligt, så der vil være mange folkeafstemninger. Ideen er, at hvis borgerne selv direkte har været med til at træffe en beslutning, vil de i højere grad bakke op om en beslutning. I deltagelsesdemokratiet mener man, at idealet er et direkte demokrati. Hvis vi så går over til diktatur. Dette er den stik modsatte regeringsform af et demokrati, da der er en person eller en gruppe, der sidder med al magten. I diktatur er der ingen magtfordeling, og magten udøves ikke gennem nogen forfatning eller inden for nogen forfatningsmæssige rammer. Det er udelukkende diktatoren, der træffer beslutningerne. Der er ligesom i et demokrati også forskellige former for diktatur. De kaldes for det enkelte diktatur, det cæsaristiske diktatur og det totalitære diktatur. I det enkelte diktatur er der ingen tvivl om, at man befinder sig i et diktatorisk styre. Her er magten baseret på absolut kontrol, som ligger hos statsmagten, altså hæren eller politiet. Sådan diktatur opstår ofte ved statskup eller revolutioner, og er desuden oftest mest ustabile, i det magtgrundlaget ligger hos en. I det cæsaristiske diktatur bliver al magten lagt hos en person, oftest kun for en periode. Denne form for diktatur opstår ved nationale kriser eller i forbindelse med en reform. Det er tit, at magten kun ligger hos den person midlertidigt, i det man synes, der i denne periode er behov for et styreform. Og man synes, det vil være effektivt. Et totalitært diktatur er den mest moderne form for diktatur, i det de oftest kalder sig selv for demokratiske, men de har langt fra nogle af de centraliske karakteristika, som man har i det demokrati. Der handles altså derfor på en diktatorisk måde, men betegner sig selv som demokratisk.